mange managers, der har sagt til os, well, you're only one hit single away from world domination, guys. Og det er også rigtigt. Hvis det er ens standard for at føle sig i live, så er det godt nok en høj standard, som er fuldstændig utopisk at skulle holde ved lige. Det er det eneste band, der virkelig kan føle noget fra hjertet og, og komme ud til publikum, ligesom Gasoline kunne. Samtidig med, at man udlever den drøm om, at man gerne ville kunne leve af at spille rockmusik, så udlever man også den drøm med, at man kunne få lov at være en cowboy. Rock er, når man ser noget, som man selv godt kunne tænke sig at være med i på en anden måde. Yeah, Risk It All var en glad rockplade, som blev kæmpestor i Skandinavien, men den fik os ikke videre ude om i verden, fordi der var lige pludselig noget, der hed Nirvana. Der er ikke nogen amerikanske pladeskaber, der vil nærme D&D lige for tiden. Kommer til at ligne nogen, der er desperate for os at få succes. Gennem kræftet med sidste års tid, har vi indrettet de øvetider efter D&D. Altså en pakke, man har lavet, det er det, det får man bare ikke med, det vil være, hvad der ellers sker. Nu ved jeg for en fakt, at det ikke er alt, der vil røre ved, der bliver til guld. Almægtigheden er fuldstændig væk. Det er bare os, der sidder her, og rønnebæren er sure. Vi ville så gerne være store. Hvad? Du er helt udspilet. Hvad mener du? Du ser helt, dine øjne er helt spilet op. Nå, men jeg tænkte bare på noget.